Hej allesammen. Jeg glædte mig til at spille for Midtjylland. Og jeg glædte mig til at møde fansene på fredag. Johnny, det er noget med den specielle dag for dig i dag. Ja, det er pisse fedt, mand. Nu har jeg været i Manchester snart 8 gange. Jeg har aldrig vundet med mit hold, men i aften vinder vi. Men det er noget med, at du også har femårsdag med din kæreste, er det ikke rigtigt? Ja, det er lidt en skam. Det var lige i dag, du skulle møde hinanden. Ellers skulle vi have været i Berlin for en lille hyggelig weekendtur også to. Slå et hold på 9 point ned til, ja, i hvert fald Midtjylland. Og potentielt også, Randers bliver det så ikke, fordi de har jo altså vundet deres kamp i den her runde. Det kan vi også bare sige, at det har Brøndby også gjort. Men Midtjylland kan komme bagved med 9 point, og det er selvfølgelig rigtig meget. Lad mig lige en lille kommentar til det billede, vi har her i billedet af det. Philip, som har været så sej at besejre kræften. Han fik cancer som 8-årig, måtte få sit ben amputeret. Nu lever han med protese, men han er rask